kan ikke komme ud. Han skal aflyse inden travgenerationen. Skal du klappe dem? Ja, det er så. Jeg skal lige få min stang herovre. Oh. Så tror jeg sgu han vil. Ja. Det er han. Han er død. Skal han bare hen til Emils, eller hvad? Ja, jeg kunne godt lægge dem op. Men nu skal vi lige se nok min af start. Det er fint. Ja, det kan jeg. Det er han sgu. Ah, det er ikke mig. Nej. Hold da. Hvad så, Søren? Skal du have den næste? Jamen, jeg kom lige på den til at kaste ved en, der hoppede. Ja. Så skal du bare stå optage det, hva'? Ja. Så ja, nu røg øjet ud på. Ej. Tror du, den er død nu? Nej, det... Ej, ad. Ej, ad. Det er pænt æstet, når man sådan det tager på det synspunkt der. Hvad se der, guys, der knuser en kraftet med øjet på den, mand. Kan du se der, guys? Fuldstændig nastigt. Øjet er totalt knust, mand. Hænger bare halvvejs ud igen. Prøv at se det andet øje der, guys. Prøv at se det andet øje, ikke også? Prøv at se det ene hænger her, ikke også? Nu tror jeg, den er død, Lars. Ja. Nu ryger der altså også alt muligt andet ud, der ikke skal ryge med ud. Sådan. Så er fisken død. Og det der, drenge og piger, det er det, man kalder en død fisk. Som du kan se på øjnene her, hvis du tager kameraet med herhen, som du kan se på øjet ligger der, er det meget vigtigt, at vi filmer på øjet. Ikke film på øjet! Og så filmer du på det andet øje, ikke også? Se der, og se der. Sådan der, mine kære damer og herrer, fanger man en fisk nogle dage. Smadrer øjnene ud på den. Og slår nogle brud i ansigtet på den bagefter. Og så er den død. Så ved den, nu husteboss. Oh my god. Derovre der har vi Søren, en plankton supplier, en mand, der ikke kan fange en skid. Hvis du vender kameraet over til venstre, der vil du se Prav, som er ved at prøve at lære noget, som ikke rigtig lykkes ham. Som er vores kære vejleder Erik, som ligner en bums, men det snakker vi ikke om her på fuld kamera. Det gør vi ikke, nej. Ja, og det er så det, vi kalder for dagens Danmark. Tilbage til studiet. Skal vi lave dokumentar igen nu? Ja. Jeg holder heller også øje med din, Emil. Der også. Det var derfor, jeg sagde, at du skulle holde øje med din. Ja, Kasper, hold lige øje med din stang også. Så har vi igen. Kan man ikke sige mere end 2 fisk til per person? Eller mere end 1? Jeg tror ikke, vi skal sætte dem begrænset. Jeg tror, jeg er fat i din, Kasper. Altså, det er til køkkenet, så man får mere end 1 derhjemme. Kasper, du har for helvede. Skynd dig. Har du en, Kasper? Ja, han har sgu så. Jamen, Kasper, hvordan føles det ikke at fange noget, hva'? Så har vi 3 fisk på en gang. Det er helt vildt, det her. Hvad så? Jeg ved ikke. Er der fisk på? Hvad, giver du op, eller hvad? Har du givet op? Nu skal du ikke banke den så godt igen. Ej, jeg skulle fandme bare være sikker på, at lortet det er dødt. Ja, ja. Opgav du selv at hive den op, eller hvad? Nej. Nej, Nej, Kasper. Eller bare ikke gør det. Du skal da selv prøve at fange en, Kasper. Det har jeg da også godt. Jeg filmer bare nu. Satan, den er flot, den der, Kasper. Ja, nu vær med at komme herhen, her. Nu leger du bare med min mere nu. Det er bare for at hisse din lidt op. Det skal du ikke gøre! Så vi kan se tilbage i studiet. Kan du få din ind, eller hvad? Ja, det leger bare lidt med. Nu er den bare kørt sig selv træt. Jamen, det er næsten træt, kan du se. Ja, det er godt se. Så skal der. Vi herinde. Det er en bitte søg en.
Nej, hey, rolig nu, skaller. Rolig. Ja, det er mig, der bestemmer. Det er mig, der bestemmer. Det er en bedre søg jo. Kasper, ham kalder du svin, og fisken kalder du skatter. Ja. Det er noget værre nu med dig. Ja, det var skaller. Du kan ikke give op nu. Nej, nu kan du nemlig ikke give op. Nu er du inde på lavt vand. Ja, nu er du inde på lavt vand. Hvad vil du gøre? Ej, hvor er han sød. Eller hvor er hun sød, eller hvad det er? Jeg lige være med at hive i... Nej, hiver heller ikke. Så Kasper, så kommer din. Næste landingsplads her. Ej, jeg opererer sangen her. Det er din fisk, Kasper. Hvad var det? Nummer 7 eller 8? Det er de store blodbær, de er Kasper. Nej, du ikke selv have æren af at bøde den. Nej, det har I godt. Det må du gerne gøre. Det er jo din fisk. Det er Alaska. Som I kan se, prøver han nu igen at slå hovedet ud på øjnene ud på fisken. Det virker ikke så tit, men det virker som sædvanligt. Nu kan I så se, nu prøver han at tage krogen ud. Film på fisken, ikke på mig, film på fisken. Den der krog, eller hvad er det? Krogtang. Jeg er lige gang med at operere her. Som I kan se, operationsbordet er i gang. Vi har 7 dejlige fisk her. En prav, der ikke kan fange en ski. Og en Som jeg ikke engang gider. Og en plakningssupply af en Søren, der siger, fuck dig Emil, som jeg ikke rigtig vil fuckes. Og med teori, som det regner igen. Ikke helt. Du er free to go. Sådan. Er den her også over lige Du skulle må godt brække lige klar? så den der krog ud også. Det hjælper dig Kasper. Hvor fanden er den her fast i herinde? Jeg skal altså lige lige til at rive den her. Hold den her op, Kasper. Stram, tak. Hvad gør vi så? Hvad vi gør? Skal vi lade køkkenet få nogle af dem, eller? Ja. Vi har jo en aftale, I må få en fisk med hjem. Resten på køkkenet, så får vi det bare fisk herinde i ugen. Han har for ret gang i den første med hjem. Han har bedt en der, den kan jeg sgu ikke rigtig æde. Super. Kan jeg købe din længere ud? Skal de have ind på bordet? Har du lige stangen med? Stangen. Har han fanget noget uden mad? Du skal have bagvæg på. Igen. Har han lidt mad? Skal du bare gå ind og lidt madingen? Ja, den her skal du gøre. Skal der slæde, mand. Nej, det ligger lige der. Ja, det var det spændende. Kan jeg lige give dig sådan en klumpe det her på, Pau? Det var godt, du lige så det, Emil, fordi ellers så fanger man fandme ikke noget. Nej. Det er jo... Så... Men det kan godt være en fisk, der var den og bide i. Kan jeg nemlig godt, fordi det ligger lige der. Så er der lidt på, at de også lige... Så er vi klar til den næste operation, når den kommer. Og du har blod helt i fjes. Ej, det? Det har du. Du har blod helt langt så her. Som du kan se, vil jeg nu smide Pravs fiskestang ud, da han ikke kan finde ud af at gøre det selv. Og i denne situation vil vi gøre det, at vi vil tage den højt over hovedet og langt ud igen til vandet. Vil I ikke prøve Det er det? inviteret, min kære ven. Det er meget inviteret. Nu skal du filme og se efter. Og jeg vil ikke ud med det. Så tager du faktisk fiskstangen sådan her. Det er meget elegant. Det er enkelt. Det er nemt. Så tager du fiskestangen sådan. Så hopper lige ned herfra, så er det nemmere at se. Kan du se efter? Så tager du fiskestangen sådan her. Vipper lidt tilbage og kyler af helvede til. Den siger plads. Proppen røg ikke godt nok ikke ret lang tid ud, men det er vi skide ligeglade med. Bare se, proppen er fin igen. Den forsvinder ikke i vandet. Den er godt nok langt inden vand. Det er da helt sindssygt. Jamen, stangen Det er ryger sindssygt. langt ud. Ja, fuldstændig lige meget. Elementært, min kære ven, det er sådan, det gør. Så slukker du kameraet der, og så bag til studiet. Det er meget vigtigt.